Velkommen tilbage til Portal. Lad os prøve at fortsætte. Og så får vi lige lidt lag her i starten. Kom nu. Spil. Okay, sidste gang der hoppede vi ned her. Slutningen af sidste episode. Jeg tror vi kan kravle igennem der. Hvad er der herhen? Okay. Der er noget udstyr herinde, der starter og stopper automatisk. Jeg tror, vi kunne sikkert løbe derover. Wow. What? Jamen, jeg var ikke færdig med at kigge derhen. Kan vi vide, om det var meningen, vi skulle hernede? Hvad er det herovre? Nej. Jeg tror, det var en fælde, det her. Som vi hoppede i. Okay, lad os stille os i et hjørne, måske. Hvad for en af dem? Den derovre åbner. Lad os gå ind bag ved den. Okay, og hvad så? Så skal vi have den derovre, så skal vi have en blå derovre. Nej, ikke skyde mig! Nej! Okay, vi skal have en orange derovre, så. Okay. Hvad skal den der vej? Kan vi skyde derop? Få skyde en blå derop. You're not a good person. You know that, right? Good people don't end up here. Jeg er ikke en god person, siger hun. Can you hear me? Kan du høre mig? Og vi kan ikke åbne den der. Hvor skal vi hen nu? Kan jeg skyde igennem den der? Det kan jeg godt. Så kunne hun se mig. Det er ikke så godt. Hvad gør vi måske derop? Okay. Så fik vi deaktiveret dem. Her er en radio. Den. Kan vi åbne den? Det kan vi ikke. Og den der trappe, den går ikke rigtig nogen steder hen. Hvad med her igennem? Det var der, vi kom op. Hvordan kommer vi så derop? Er der noget, vi kan skyde på nogen steder? Ser ikke sådan noget. Måske op ovenpå den derop. Okay. Og hvad så her? Så er vi heroppe. Nu kommer vi så derover. Vi har en blå. Hvor kan vi sætte den orange hen? Der. Nej. Der er heller ikke. Vi kan sætte den her på loftet. Men det ved jeg ikke rigtig, hvad det skulle hjælpe. Vi er bare dernede. Jeg kan ikke se, hvor vi skal hen. Vi kan hoppe over her. Okay. Hvad så nu? Det er et nyt sted, det her. Okay. Så åbner den her. Hvad er nu det her for noget? Det ligner en fælde, det her, gør det ikke? Hvor skal vi hen? Skal vi derop? Jeg tror, vi skal gerne til at gøre det her. Yes. Det tror jeg, det var det, vi skulle. This is your fault. It didn't have to be like this. I'm not kidding now. Turn back, or I will kill you. Så her, vi skal gå tilbage, og det hele er min skyld. I'm going to kill you.
Hun vil slå mig ihjel, og der er ikke mere kage. Og jeg er bare ligeglad. Sidste advarsel. Okay. Jeg gør den. What? En raket? Hjælp. Vi skal nok have den til at skyde det her glas væk. Tak. Du kan ikke se mig. Ej, lad være. Hjælp. Løb væk. Okay. Kan vi ikke skyde en deroppe på væggen? Hvorfor hænger de her i luften? Det må være en fejl. Lad os lige sætte en orange dernede, og så en blå der måske. Okay. Så skal vi nok have en her. Ja, sådan. Over here, herover. Du skal gå herover, siger den. Okay, hvad er det så herover? Hvor skal jeg hen? Derop. Jeg skal derop. Hvordan kommer jeg derop? Kan jeg skyde en portal? Der. Nej. Hvordan kommer jeg derop? Er der noget, jeg kan løfte? Okay. Det kan være, jeg kan... Kan jeg få den til at skyde her på en eller anden måde? Jeg ved ikke, hvad det skulle hjælpe. Vi kan prøve. Skete ikke noget. Hvordan kommer jeg derop? Oh! Der kom en af de der... Det kan være, vi kan få den til at skyde den der i stykker. Okay. Kan vi få den til at skyde, så det der glas deroppe ødelægger? Hvad gør vi det? Aha, okay, jeg har en idé. Sådan. Ej, det var ikke nok. Ja, sådan. Ah, det er så dejligt, når ting lykkes. Fingeraftryk. Gå den her vej. Og hvad så her? Det her ser farligt ud. Hvordan kommer vi herned? Uden at blive skåret af skiver. Kan vi gøre noget? Prøv bare at hoppe. Okay, jeg kan ikke gå igennem den. Okay, så fik vi en blå en dernede. Det kan være, vi skal prøve at gå tilbage, så vi kan sætte en orange her tilbage, så... Har vi den orange? Det er den der. Okay. Så den er væk nu. Her. Jeg håber ikke, jeg skulle have haft raketter med helt hertil. Blå. Orange. Hvad så nu? Okay, så loader den. Kan jeg vide, hvad der sker? Så load hurtigere. Jeg vil vide, hvad der sker. Og så er der en pil op. Så går vi i vand nu. Okay. Kan vi komme herop? Kan vi godt. Blå. Hey.
Var det ikke der? Jeg tror, det var deroppe, vi kom fra. Okay, der er sådan en skrå ind. Der skal vi gerne til at gøre et eller andet ved. Vi skal have en blå dør ned. Oh, den faldt bare igennem. Fik med dig. Okay, er der flere? Der er også en dernede. Oh, den faldt også igennem. Hvorfor det? Hvad med herovre? Så lige den blå der. Okay, vi har stadig en derovre. Put me down. Okay, der er en derovre. Og der er en derovre. Kan vi komme over? Vi har den orange, den blå derovre. Og så har vi en... Jeg kan ikke se, hvilken side den kommer fra. Hvordan? Jeg ved ikke, hvad der skete med den, men... lad os prøve at gå... Lad os prøve at gå derop og kigge. Nej, det kan vi ikke. Hvor kan vi kigge hen? Der kan vi så se igennem, hvor den kommer fra. Nej, det kan jeg ikke rigtigt. Lad os prøve at hoppe den ned. Okay, den er derop. Yes, okay. Au, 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 au. Okay, det er godt med dig. Så hvis vi nu hopper ud... hvor skal vi... skal skyde den der ovenpå. Jeg er sikker på, at vi skal have den der ovenpå. Så hvis vi nu hopper... går igennem her igen, måske. Og så hopper ned. På gulvet der. Hvor skal vi... så skal vi have den orange... Jeg skal finde et sted, hvor jeg kan skyde den på væggen. Her. Og så skal vi garanteret have den blå. Derop. Og så den orange her et eller andet sted. Ej. Jeg tror, det var rigtigt. Det er bare svært, når det hele drejer rundt på den her måde. Ej. Wow. Wow, wow, wow. Okay, det var forvirrende. Ej, der var en deroppe. Jeg skal garanteret skyde på den. Ja, okay. Det tror jeg, det er det, jeg skal. Og så få den... Fik jeg den? Oh, way. Okay, cool. Godt. Hvad skal vi så nu? Uh-oh. Kan vi sætte en... Jeg kan ikke sætte nogen portaler her. Jeg ved ikke, hvor de røg hen. Jeg tror ikke, de havde en god tur. De røg igennem gulvet der, okay. Godt. Lad os lige sætte den der, så vi ikke falder igennem den. Hvad skal vi så her? Er der nogen steder, vi kan skyde den her? Ah, så skal vi nok bare op. Så lad os lige skyde den sådan der. Og så skal vi garanteret hoppe ned heroppe fra. Af mit gæt. Hvor langt ned kan jeg hoppe? Der måske. Kan jeg hoppe ud til den? Okay. Nej. Hold op. Hvor er jeg hen? Ja, okay. Prøv igen. Og jeg prøver hele tiden at sprinte, ligesom man kan i Minecraft. Det går ikke så godt for mit hold. Okay. Nej! Ah. Nej, lad nu være med det der. Gå til siden. Tak. Jeg ved ikke, hvordan det er for jer, men det er ret forvirrende for mig, når det, sådan, det hele drejer rundt. Og nu styrer jeg godt nok, så det er sikkert endnu værre for jer. Okay, okay. Og så... Okay. Kan jeg ikke få en blå en der? Det kan jeg godt. Så en orange her. Okay. Så kan vi gå igennem her.
Wow. Nå, vi var dernede lige før. Okay. Og en dør. Jeg tror, vi stopper her. Jeg ved ikke, hvor lang episoden er. Men jeg synes, det virker som et godt sted at stoppe. Så tak, fordi I kiggede med. Vi ses næste gang. Hej, hej.